Det er også en anden pris. Det er så 215. Den står på 100 eller andet. Nej, så er det endnu højere pris nu. Nej, det er fordi, det blander sammen. Det er Mombay, der var en anden, der blander de priser sammen og så. Så den her pris er endnu højere der. Så hvad hedder det fly? ANP. Så den kunne flyve, og den var god mellem Delhi, Dubai, passer den her godt til. Men nu kunne man klikke ind der. Det vidste jeg engang, man kunne, man gøre direkte ind. Man kan klikke direkte ind på flightplan. Så Delhi Dubai passer den her bil. Men det gør den så også 4 gange om ugen. Så hvad er det? Til male. Der har jeg den anden der, som lader lige være der også. Så er der to til Istanbul. Og en til Cairo, så det kunne så slet, og så kunne så flyve til Dubai. Så det er ikke sikkert, der går mange dage, jeg kan ikke huske det. Kan jeg ikke huske det. Så skal jeg kigge på Istanbul. Så vi kan også bare slette den der Istanbul og putte Dubai ind med det samme. Så vi kan få om tirsdagen der. Kunne vi godt. Det kunne vi ikke der. Så jeg roer rundt, men det er fordi, jeg er ikke ekspert i det her spil. Så det kan ikke. Der er ikke plads der. Men jeg vil putte den de tjener jeg vel ikke sikkert, der er plads. Så vi må lige flyve der. Men at tjener har jeg mange, så kan også putte den der male. Prøv at putte den på om tirsdag. Om du ved det. Det vil den godt, så nok bedre det. Hvad er det? Det er den der Cairo. Slet den også. Der kommer ikke nogen. Lige sendt. Dubai kan være her. Kun godt.
Så de sidder stadig for tæt. Jeg skal lige rykkes 10 minutter, det der problem. De sidder, må ikke sidde, det er så forkert, jeg har lavet. Og sat dem så tæt sammen. Må lige rykke den væk. Ej, det skal de sidde 5 minutter imellem. Nej, det er jo, hvis man skifter kabiner ud, så tager det længere tid. Lige pludselig, hvis der er flere. Så det er 42, skal ned 47 mindst. Nej, 37, 42 minus 5. Godt, 35 der. Så lige lad den være der for nu. Så der er noget der size, vi prøver om der er plads. Det er lige Dubai. Der er optaget der. Må lige gå baglæns. En af 40, der er tid der. Der. Der er jo kæmpe konkurrence, det synes jeg har sat mine priser for lidt for dyr kabine og priserne lidt for høje og sådan noget. Jamen så kommer passageren på de andre der, de der eksperter, de ved jo hvad lige nok det, hvordan det skal stå. De sidder og koordinerer de der alliancer, jamen de koordinerer deres priser, søger at konkurrere mod hinanden jo. De holder nok samme priser på deres ruter og sådan noget på alliancen. Nej, de sidder jo så dumper og spiller mod andre, de kan sikkert fælles. Der er sådan en alliance der med tusindvis af afgang, de kunne sidde og når nu vil de så ukonkurrere andre imellem, et eller andet rute til London til et eller andet der. London til New York vil de så presse prisen ned. Så
til sådan nogle små flyselskaber som mit, der ikke er med i alliancer, presse prisen ned, fordi de laver en masse penge på alle mulige andre ruter, så tager de sådan en rute ad gangen. Og presser, så de lige laver bare sådan lidt underskud på det. Og så simpelthen så tømmer, så der ikke kommer passagerer på alle ligesom mine fly. Så bliver jeg jo nødt til, jeg kan ikke flyve med underskud, når jeg er sådan et lille flyselskab. Så der var, du må lige gøre det færdigt her. Så der var noget fra Chennai til Bangkok. Var der en rute? Det problem er, at der er ledig. Der er lukket de der slots. Så altså, jeg har også 1000. Jeg har over 1000 afgange daily, så jeg er så også sådan en. Jeg er også sådan en, der blokerer de andre nu. Lad os gøre det baglæns, det er hurtigere. Så kan man ikke scrolle, så kan man lige gøre sådan der klik. Så der var en der, 54. Så er 54. To gange om ugen, der kan også prøve, men lad os lige prøve at gå til 22. Der var en der. Der var der. Der er plads til det. 4 gange om ugen er på 178. Så det er 6 ture mere om ugen. Det er så mange penge. 6 ture på den gav 20.000. Og der var en der før. 20.000 gav 18.000, og det er så 215. Den står på 226 nu. Så det er endda en lidt højere pris. Og så kommer der en ny kabine på der også. Så skal vi cancel den der Istanbul med det samme. Må teste den anden dag, fordi jeg kommer bare til at glemme det. Så nu står den der på Dubai. Og to gange om ugen til at male.
millioner, 2,5 millioner. Så der er masser af lige vent, koster en formue og fyre piloter og sådan. Så fyre de der ud. Men beholder de der, fordi når jeg udvider, når jeg lige så jeg skal have flere fly, så tager den, at de har en grund til at fyre de her. Så skal fyre de der, man vil lige vente til at betale, skal fyre de der for at gøre 100 piloter. Så ellers må jeg vente senere i mit spil. Det er ikke lige så, fordi du kommer ham der, det er lige tiden til at ligge og lege med sådan nogle store dyre fly. Koster mig 150.000 hver måned. Hvis vi på den, hvis den flyver halv tom, hvis den flyver halv tom, hvor meget er det så? Er det så minus 30.000 og sådan? Men der er fyldt her, og så er den lige pludselig tomt her. Men altså nu er der to dage til natten. Lad den lige være, fordi det er ikke den 18. i dag, det er den 16. i dag. Så den flyver først om to dage. Og slettet, som flyver kun 3 gange om ugen der. Det er så til London, det ved vi ikke endnu. Og heller ikke den der lange til Los Angeles. Kunne godt være der kommer, ved jeg ikke endnu, om der kommer nogle kunder der. Ellers må de se, hvad det går med Dubai, så må putte nogle flere afgange på. Men der er sådan rimelig 600 passagerer. Så jeg skulle nok beholdt en aftenafgang der, men nu fint nok, lad det være nu. Og så er de der fucker 100 fly, mange de er stoppet med at flyve. Så er der mine egne, jeg har puttet nogle nye på. Som det der Delhi, de brugarer, der er ny kabine, jeg har garanteret os underskud igen. De gav plus 2-3.000 sidst. Så det kan give dem plus 100 igen. Så et eller andet, men jeg tror simpelthen, at vi skal droppe de her åndssvage fucker 100 fly. Så det giver plus 100 dollars. Så ved du hvad, nu simpelthen drop det, det giver hele tiden giver problemer, de der fly. Og så er jeg garanteret også underskud. Minus også, tænkte nok, ja nu slet den også.
Så med de flade 2 måneder, så lige slet og glemt skal lige aflyse. Så den giver så 2.000, hvad den være? Den giver 2.700 lige endnu. Så må lige gå tilbage, fordi den der kortchip skal cancelet. Det, der er ikke så mange på. Skal jeg lige aflyse de flyvninger? Der er ikke så mange på. Og jeg kan ikke huske det. Jeg skal også cancel leasing. Så den giver overskud. Indtil videre, så lad den være. Det giver os overskud, så lad den være. Det er en af dem, jeg ejer selv, tror jeg. Det er den her puttet til Phuket. Chennai. Hvad er det for noget, jeg lavede mærkeligt giver underskud? Hvor flyver den hen? Ved du hvad, jeg må slette den også. Slette den der mærkelige flyplan eller noget. Chennai, Chiang Mai. Men den kan jeg så overskue, den der Akatame. Der har jeg en anden en. Jeg tror, jeg har en mere, der flyver. Så den der Kochi gav overskud. Så lave det mit stene ej, vi kan putte den der til Kochi. Daily Kochi. Som et natfly.
Så det er altså bare, at jeg skal bruge så mange timer, hvad jeg kan, så jeg gør det, gider altså ikke. Jeg skal bruge så mange timer, hvad jeg kan. Og lede i 09 her. Lad os lige se, om vi kommer lidt længere op, ikke? Lad os tage den 09. Så 7 plus 5. Det er 12. Så blandt hvad er det? Det er den der kortsitron. Kochi. Og jeg kan tale. Mangalore. Okay, plus lad os lige lade den være der. Madura. Det er plus. Altså der er altså ikke, der er ikke kun dem, så er der også alle de der 17 her. De kan altså også begynde at give underskud. Der er masser af dem, men der er 15 af dem. Der er så altså 17. 17 af de her emperor her. Jeg lige kigge igennem, altså fordi flyet fyldt, betyder altså ikke, at de laver penge, så må lige tjekke. Jeg kan godt begynde at lave minus. Så den laver stadig plus. Det er lige gode. Så der er grønne tal, må lige have ikke over.